Hvis I har været på apoteket for nylig, så kan det være, at I har set en plakat med, at din injektionspind den er for god til at smide ud. Og det mente Novo Nordisk faktisk også, at de var. Og det er det, vi skal snakke om nu, hvordan Novo Nordisk blandt andet sammen med DTU og CBS i Mate har udviklet take-back-programmer, selvfølgelig af klima- og miljøhensyn. Altså prøv at lave et eller andet smart pantsystem for brugte insulinpinde. Og derfor vil jeg gerne byde velkommen til herop i første omgang til en præsentation, og efterfølgende har vi lidt Q&A til senior manager PhD Kim Bang Salling fra Novo Nordisk og professor PhD Tim Magalun fra DTU. Velkommen til. Tak skal du have, Nina, og god eftermiddag alle sammen. Hvor skal du hen, Kim? Ja, jeg vil fortælle lidt om det projekt, vi har sammen, Novo Nordisk og DTU omkring, og CBS, omkring det med at returnere insulin devices. Og præsentationen hedder Slut med brug af smid væk. Jeg vil først begynde med at male lidt mere fanden på væggen i forhold til vores bæredygtighedsbehov. Vi har kigget rigtig meget på klima som et fokusområde. Det er ikke fjernt for særlig mange i lokalet her. Danmark har en 70% klimamål. Måske bliver det til 80% efter i dag. Hvem ved, hvad der sker i løbet af i dag. På DTU, i vores Center for Absolut Bæredygtighed, så har vi faktisk identificeret ikke bare én, men fire kriser og fire udfordringer, vi skal fokusere på. Det er klima, men det er toksicitet, det er ressourcer, så det er også biodiversitet. Vi har et mål for klima, men ikke for de andre tre. Ressourcer især, de er utrolig vigtigt, og vi har lige set dem her også, der har været på fabriksbesøg i dag, hvor vigtigt det er for Grundfos, og hvordan I gør på Grundfos for at kigge på rigtig mange af de her udfordringer og ressourcer som en kime til at spare på selvfølgelig ressourcer, men også penge og klima. Men hvis vi fokuserer på ressourcer, vi har faktisk en helt fantastisk udvikling i vores forbrug af ressourcer over det sidste 40-50 års tid. Så vi kan se her, at vi har tredoblet det antal ressourcer, vi graver ud af for jordkloden siden 1970. Vi har en utrolig påvirkning på biodiversitet, for eksempel. Over 90% af biodiversitetsproblemer siges at kunne komme fra det at få vand ud af undergrunden for at processere den. Og for jer virksomheder, så er det ikke en overraskelse, at I har utrolig meget risici. Mange risici er forbundet med ressourcer, hvis ikke I kan få ressourcer og forsyning opfyldt. Vi er med andre ord out of planetary compliance. Alene i EU, så har vi som en del af området som, af verden, som egentlig er 10% af verdens befolkning, af EU, de lande, der repræsenterer der, vi er faktisk ved at sprække de rammer, de planetære grænser for, som det står her, klimaforandringer, particulate matter og landbrug, for ikke at nævne også mineralressourcer. Det var den dårlige nyhed. Hvis vi fokuserer på, hvad vi egentlig kan gøre ressourcemæssigt, hvad har vi af muligheder her? Der har været stor fokus på den her skift til cirkulær økonomi. Det er faktisk en utrolig vigtig driver mod ressourcer, besparelser, men det hænger sammen med de andre tre bæredygtighedsudfordringer. Så det er, hvis vi sparer på ressourcer, kan vi spare på de andre områder. Cirkulær økonomi er faktisk estimeret til at kunne bidrage til op mod halvdelen af den der CO2-rejser, vi skal på også. Så det er også en god sammenhæng. Hvis vi gør noget med ressourcer, gør vi også noget med vores CO2-fodspor. Om vi kan lide det eller ej, hvis vi er en virksomhed, så kommer den. Extended producer responsibility, det er en graf over stigende antal regulativer og lov, som er på vej på forskellige steder i verden. Det er faktisk noget, I kommer til at opleve en stigende opmærksomhed på rundt omkring i verden. Heldigvis er der mange virksomheder og mange danske virksomheder. Vi står på en af virksomhederne i dag. Det er ikke den, vi skal tale om i denne præsentation. Der er mange, blandt andet Novo Nordisk, som kigger på, hvordan er det, vi egentlig kan afkoble vores virksomhedsaktiviteter for den her ressourcerforbrug, blandt andet. Yes, tak for det, Tim. Er på? Ja. Godt. Jeg vil lige starte med, for dem af jer, der ikke kender så meget til Novo Nordisk, lige at præsentere os en lille smule. Vi ligger med headquarter i Bagsvær,
Og vi servicerer et sted mellem 100, vi er nede på 169 lande. Sidst jeg havde sliden, der var det 175, så det varierer lidt. Men det betyder også, at vi har et relativt stort globalt footprint rundt omkring i verden. Vi har datterselskaber rundt omkring i 80 lande, og vi har 6 store strategiske sites, der er placeret i hovedsageligt i Danmark selvfølgelig. Ellers har vi i USA, vi har i Brasilien, vi har i Kina, og så har vi også i Frankrig. Så det er her, vi hovedsageligt producerer alle vores produkter. Vi sender et sted mellem 500-600 millioner engangspinde ud på markedet hvert år. Og det var egentlig en af grundene til, at vi begyndte at kigge ind i hele det her take-back-setup, som jeg vil snakke lidt ind i nu. En af de ting, som vi også begynder at kigge ind i, som også vil være et af fokusområderne fremadrettet, det er, at vi begynder at arbejde os ind på andre farmaceutiske områder, eller områder i det hele taget, så vi kigger meget ind i hele vores hemofilia og vores vægtreduktionsmidler, hvor vi har et stort produkt på markedet lige nu, der hedder Wegovy. Så hvad er det egentlig, vi skal gøre, og hvad er det egentlig, situationen kalder for lige nu? Vi satte os for cirka 5 år siden og begyndte at kigge på en strategi, en bæredygtig strategi, for at arbejde os endnu dybere ind i hele denne her måde, vi skulle forsøge at takle både de her klimaudfordringer, der er, men også, som Tim sluttede af med at sige, jamen der kommer så mange, det vi kalder IPR-reguleringer osv. rundt omkring, som egentlig fordrer, at vi skal gøre et eller andet for især vores produkter, der bliver sendt rundt omkring på markedet. Så vi startede ud med at arbejde med en ambition, en relativt stor ambition med at gå i net zero i 2045. Så vores hovedambition er selvfølgelig, at vi skal have net zero emissions i 2045, og det er på tværs af alle 3 scopes, det er at følge Science Based Targets Initiatives. Og det er jo selvfølgelig noget, hvor vi skal ind, og vi skal arbejde med hele den her cirkularitet. Så vi begynder også at kalde vores strategi for Circular for Zero, som basalt set handler om, at vi skal forsøge at se, jamen, hvordan kan vi få vores 7 forskellige kerneområder, som jeg kommer tilbage til at være med til at bidrage til hele den her cirkularitet, og i sidste ende selvfølgelig nå frem til et net zero emission i 2045. Så vi i den organisation, jeg sidder i Product Supply, hvor vi hovedsageligt håndterer alle vores produkter, producerer dem, sender dem til markedet osv., jamen vi skal selvfølgelig sørge for at producere så miljøvenligt som muligt, minimere vores energiforbrug, minimere vores vandforbrug, og minimere vores miljømæssige footprint i det hele taget. For at vende tilbage til det, det drejer sig om i dag, jamen, så havde vi for 3 år siden et moonshot, og det hed sådan set noget omkring, hvordan kan vi sætte et retursystem op, hvor vi går ud til vores patienter og får dem til at sende vores pinde retur. Og man kan sige, i forhold til så mange andre take-back setups, så handler det om, at vi har ca. 23 millioner brugere eller patienter rundt omkring i verden. Og det er jo selvfølgelig en kæmpe stor udfordring at få dem globalt set til at returnere deres pinde. Så det er sådan set vores hovedmoonshot, som vi forsøger at arbejde ind i. Og det føder ind til alle de her 3 områder, som er vores 3 hovedstrategier. Så det handler om circular supply, det handler om vores circular company, og så til sidst handler det om vores circular products. For i sidste ende, så vores hovedmål er selvfølgelig at forsøge at lade være med at producere enkelt single-use devices, men at forsøge at bruge og producere devices, du kan bruge igen og igen. Det vil sige at selvfølgelig at gå til markedet med nye pinde. Der er lidt tid til nu, til vi når det step. Så derfor kan man sige, at det her take-back-program er vores første store projekt, hvor vi forsøger at udbrede en måde, hvor vi kan takle nogle af de her miljømæssige udfordringer, vi står overfor som producerende virksomhed. For lige kortere rist de 7 forskellige kerneområder op, eller strategiske projekter, vi arbejder med. Vi er henne i den sidste Product Challenge 7, hvor vi skal forsøge at løse den her end-of-life challenge, kan man sige på en eller anden måde. Vi starter helt fra start af, hvor vi har relativt store footprints omkring, hvordan kan vi reducere vores supply footprints især? Hvordan kan vi arbejde med hele den her circular procurement? Der er ingen tvivl om, at når vi begynder at bevæge os ud i de her såkaldte scope 3 emissioner,
jamen så især procurement og vores råmaterialer og det hele taget, den måde, vi sourcer vores produkter på, der vi er begyndt at arbejde meget aktivt med at få vores suppliers med på den grønne bølge. Derudover så arbejder vi i product supply, hvor jeg sidder meget med at få vores operationer til zero emissions i CO2. Vi arbejder meget med at eliminere vores waste af energi, vand og forskellige materialer. Og så selvfølgelig at få supporteret vores datterselskaber i også at arbejde med en grøn agenda på den her måde. Og til sidst så arbejder vi som sagt med at få de her produkter basalt set op på et niveau, hvor det er, at vi kan bruge dem igen og igen. Og så til sidst med at arbejde med de her, hvordan kan vi løse de her end-of-life challenges. Og det vi starter ud med, det er tilbage i december 2020. Og launche vores pilot med hensyn til det her take-back-program. Vi launchede de tre store byer i Danmark, i København, i Aarhus og i Kolding. Og vi lod sådan set den her pilot køre et godt stykke tid, hvor vi begyndte at samle data ind osv. I februar, 1. februar 2021, der gik vi... 2022, undskyld. I år, der gik vi live i hele Danmark, så det vil sige, at hele vores portefølje af ca. 550 apoteker er med på denne her løsning i forbindelse med take back. Så I kan gå ned på jeres lokale apotek, og så vil I kunne forhåbentlig se nogle plakater og tage en snak med en apoteker dernede og forsøge at få de såkaldte, vi har nogle små returposer, som man kan få med sig hjem. Og man kan samle pindene sammen og gå ned og returnere dem næste gang, man skal ned og hente sin medicin. Det, som vi samtidig arbejdede med, det var selvfølgelig, at Danmark er et relativt lille marked for Novo Nordisk, selvom det er vores hjemmarked. Så vi begyndte også aktivt at gå ind i internationale take-back-piloter. Så det, vi er startet på nu, det er at etablere os i US, Brasilien, Kina, Frankrig og UK. UK gik live sidste år, og Frankrig er ved at gå live her 1. december i år. Så man kan sige, vi arbejder hårdt på at udbrede det her til andre lande. Næste bølge er også så småt begyndt at starte med Kina, eller med Japan og med Tyskland og med Italien, hvor vi også forsøger at etablere os. Så for meget hurtigt at gennemgå en meget busy slide, så handler det basalt set om fire kerne eller hovedpunkter, vi arbejder med. Vi arbejdede først og fremmest selvfølgelig med at etablere den her moonshot-vision, vi havde. Så det vil sige, at vi forsøgte i samarbejde med en konsulentvirksomhed at få etableret en løsning, som kunne arbejde både med en frontend, det vil sige, hvordan får vi egentlig trukket de her pinde tilbage fra markedet, og samtidig også arbejde med en backend. Hvad sker der så med de pinde, når de kommer til retur? Hvad skal vi gøre ved dem? Og hvordan får vi dem recirkuleret ind igen? Det gjorde vi ved at etablere et relativt stort partnerskab, så vi gik sammen med en lang række aktører, især både vores wholesalers, men også apotekerforeninger og forskellige diabetesforeninger osv. var med i hele det her setup. Og det er også derfor, vi faktisk endte ud med at kalde vores projekt for Returpind, fordi det er en partnerskabs løsning, og det er ikke en Novo Nordisk drevet. Selvom vi har været med i løsningen, så er det en partnerskabsmodel og ikke en Novo Nordisk løsning. Og det der er sket herover, jamen det handler mest af alt om, at vi gik live med piloten i 2020, og i dag er vi faktisk ude og være nationalt til stede i hele Danmark. Jeg tror af hensyn til tiden, at jeg hopper videre til den engelske model, for lige kort at ridse op. Den danske model var basalt set en løsning, hvor man går ned og afleverer sin penne på apoteket. Og så har vi sat et retursystem op, sådan, så når vi alligevel er ude for at levere vores medicin til apotekerne, så vil vores distributør samtidig tage de her returkasser tilbage til vores wholesaler, som herefter vil sende dem ned til vores recycler, som ligger i Stenlille, der hedder KMT. I UK, der satte vi os for også at prøve en anden model. Vi vil gerne prøve en mailback-løsning, som basalt set går ud på, at man som patient modtager en returkasse med en label på, som man kan gå ned til Royal Mail i de røde postkasser, og så kan man putte de her kasser i postkassen, og så vil de samtidig ryge ind til et specielt center, som kan håndtere det her med de her kasser i Royal Mail. Og herfra vil det så blive sendt tilbage til det danske recycler i Stenlille også.
Så vi sætter simpelthen et retursetup op, hvor vi i UK samler ind, og en gang om året får sendt de her penne eller pakker retur til KMT i Danmark, for at få dem genanvendt der. Det, som vi har arbejdet hårdt på, kan man sige et eller andet sted, det er selvfølgelig at nå frem til, hvordan kan vi tracke, hvordan kan vi sørge for, at vi holder styr og kontrol med de her returrater, som vi i dag er begyndt at vise frem rundt omkring. Og det blev sat op i 5 forskellige steps. Det handlede mest af alt om, det var på et byniveau, kommunalt niveau, at samle informationer op, hvor mange penne kunne vi samle ind der. Derudover så begyndte vi at arbejde med, jamen vi har 2 forskellige slags penne, de vejer noget forskelligt. Der ligger en lang række antagelser omkring, jamen hvordan kan vi antage, at de her penne er tomme? Er der nåle i, så skal de håndteres på en anden måde, osv. osv. Derudover så kunne vi måle dem, og det endte faktisk med, at vi i dag har et relativt godt system for at tracke de her penne helt fra patienten tilbage til Sten Lille, hvor de ender i vores recyclers hænder. Så hele den her, hvad kan man sige, stepvise tilgang til, hvordan kan vi egentlig styre, og hvordan kan vi holde styr på hele den her værdikæde, har været en udfordring, men vi er efterhånden kommet godt i mål, og det også viser, at det faktisk i Danmark giver mening. Vi kan samle cirka et sted mellem 20-25% tilbage af vores penne i dag. Så hvad sker der så med dem, når de kommer frem til vores recycler? I sidste ende. Vi har lavet nogle forskellige studier, vi har lavet nogle forskellige tester, nogle forskellige forsøg i den her sammenhæng. Det vi regner med at kunne formå at etablere i 2023, det er, at ud af en hel af de her penne, vi tager retur, jamen der vil vi kunne genudvinde, eller i hvert fald fraktionere, cirka i starten 50% af pinden, det vil sige, at vi kan få fraktioneret PP'en ud, og vi kan fraktionere noget af metallen ud fra selve pinden. Der er selvfølgelig andre komponenter i pinden også, og der kræver noget mere arbejde med hensyn til, hvordan kan vi få sorteret det i sidste ende. Det vi har indgået nogle partnerskaber med tidligere, bare som en pilottest af det, det var sammen med Hay, hvor vi gik sammen med Hay for at se, om man kunne producere nogle stole af plastikken. Og vi har også været sammen med Pernille Bylov med hensyn til, hvad med de glasfunktioner, hvad kunne man gøre med dem. Og vi har fået produceret nogle lamper og nogle forskellige lysestager osv. der. Så alt i alt, så det er i hvert fald en mulighed at sætte op i forhold til, hvordan kan vi genanvende de her fraktioner, og hvad kan vi gøre med dem efterfølgende. Så man kan sige, det som jeg vil slutte af med her i første omgang, det var at vise lidt omkring, jamen den måde, som vi har sat vores backend op på med vores recycler, jamen det handler meget om hele den her partnerskabsmodel. Vi er på en rejse sammen, og jeg kan sige det kort, at det har ikke været et kæmpestort marked af recyclers derude, der har kunne hjælpe os med især hele den her måde at få sørget for, at de her pinde blev mulige at genanvende, sortere ud osv. osv. Så det var den første. Tak for det, Kim. Hvad gør vi så på MADE-projektet sammen med Novo Nordisk her? Vi har 2 projekter, 2 PhD-projekter på MADE, 1 på CBS, som kigger på faktisk patienternes eller brugernes vilje til at levere deres devices tilbage i forskellige lande. Og det andet omkring, hvordan er det, vi lærer for de her pilotprojekter, og hvordan er det, vi lærer for pilotprojekterne at gå faktisk til skaler, når vi skal lære det her op. Så den ene projekt, vi har fokuseret på, er med de minutter, vi har tilbage herinde, jeg giver tilbage til Kim omkring perspektivering, hvad vi gør frem efter. Vi er i gang på det ene projekt på at kigge på konfigurationssystemer og beslutningsprocesser. Det vil sige, hvordan er det, vi egentlig lærer for piloten, hvordan er det, vi gør det hvert eneste gang i hvert eneste land. I hørte allerede i det britiske pilot, så er det mailback i stedet for at tage til apoteket. Det er noget med lovgivning, det er noget med folks vilje, det er noget med markedseffekter osv. osv. Prevent, en velvoksen PhD-studerende, som ikke er her i dag, for han er faktisk i gang med at på det af forskellige steder. Han er faktisk på Syddansk Universitet i dag. Han er en mand i midt 40'erne, var tidligere direktør for bæredygtighed på Amcor i Indien. Og før det var Sustainability Manager på Apple i Østasien. Og besluttede sig faktisk for at tage det her PhD-projekt, fordi han synes, det var simpelthen bare for spændende.
og fordi han gerne vil lære noget omkring extended producer responsibility, og hvordan er det, man egentlig sætter det her i systemet. Hvordan er det, vi går fra skala til fuld implementering på sådan et projekt her. Det, som Praven egentlig laver, eller har lavet fra starten af, er at kigge ind i teorien. Først at kigge ind i, hvad findes der faktisk af litteratur omkring take-back-systemer, omkring lovgivning, omkring materialer, omkring reverse logistics, omkring forskellige landes behov og mønstre, osv. osv. Altså bare lave hele den her til en form for requirements list i gode gammeldags design-skik. For at lave det der kriterier til et take-back-konfigurator, som Novo Nordisk kan bruge til at se, hvad er det, vi gør, når vi tager fra Danmark til Storbritannien, til Frankrig, til Kina osv. Hvad er det for noget, vi skal have på lystavlen i forhold til alle de her forskellige kriterier her. Det, han egentlig har lavet, er en første prototype, som han er ude at teste i dag, med en form for beslutningsstøtter til Novo Nordisk i første omgang, for at sige, altså, hvordan er det, vi gør, når vi tænker at tage til det land? Hvad skal vi være opmærksom på i forhold til alle de forskellige kriterier? Og han vil gerne teste det i andre virksomheder, hvis I har lyst. Vi har lavet det på en måde, som er generisk, så I alle andre, kan, ikke mindst Informat, kan prøve det af. Hvis vi lige kigger ganske kort behind the scenes, han kigger på, hvad det egentlig foregår på Novo Nordisk. Han lavede den her systematisk litteraturundersøgelse, lavede sin første model. Nu er han i gang med at lave en model, som egentlig er brugbar. Man er baseret på Excel, men det er sådan mere works like, doesn't look so much like. Og det næste vil være at lave sådan et værktøj, som egentlig kan bruges af alle efterfølgende. Bagvedliggende er en hel masse logik og nogle beslutningsprocesser, beslutningstræer, som hjælper med at lukke ned for forskellige felter, alt efter om vi har den og den kondition i vores land, i det område, vi gerne vil lave det her take-back-program. Hvad gør vi frem efter nu her? Så er vi i gang, som sagt, med at teste værktøjet i de forskellige cases og forskellige piloter, som er i gang på Novo i øjeblikket. Vi tester den i en scale-up-situation her i Danmark, nu hvor den er gået fra de der få byer til hele landet. Og så tester vi den også i andre made virksomheder. Som sagt, I er meget velkommen til at melde jer, hvis I har interesse i at være med. Og på sigt måske har vi tænkt os at lave program af værktøjet som en standalone værktøj. Yes. Hvad sker der så næst? Hvad er det så, der skal ske? Fordi det, der er det, vi typisk har, og det som vores... eller min CEO meget gerne vil vide, det er selvfølgelig, hvad koster det, og kan det overhovedet give mening? Giver det mening overhovedet? Fordi jeg kan forstå, når man i Grundfos gerne vil have sin varmepumpe eller sine pumper tilbage, jamen så kan de måske genanvendes. Man kan bruge nogle af delene osv. sammen med Danfoss. Så hvad kan vi bruge de her penge til noget, og giver det overhovedet mening at tage dem tilbage fra et kostperspektiv? Og man kan jo sige, kort sagt, så nej. Det koster mange penge at tage de her penge tilbage. Og man kan sige, det vi kan få tilbage fra det plastik, vi måske får trukket ud af fra vores recycler, den måde, vi arbejder op på, jamen det er en ren kostbyrde for Novo Nordisk. Men det, som det faktisk har vist sig udadtil, det er, at vi kan få noget goodwill. Vi har muligheden for at komme ind og snakke med nogle mennesker, som man typisk ikke kommer i kontakt med. Vi har en meget, meget større berøringsflade, hvad angår at komme ud over rampen. Især vores datterselskaber har nu muligheden. I Danmark der er Novo Nordisk kæmpestort brand. Det er det ikke, når vi kommer til UK. Det er det ikke, når vi kommer til Frankrig, USA osv. Jamen nu har vi muligheden for at gå ud og brande os på en anden måde end vores konkurrenter. Og det har faktisk vist sig at være en rigtig god fremgangsmåde. Derudover så har vi muligheden nu for at bygge en slags economies of scale op. Og det har vi gjort basalt set ud fra den næste hovedstrategi, som vi forsøger at arbejde os ind på. Og det handler mest af alt først og fremmest selvfølgelig om at gå til markedet i mange flere lande. Men samtidig så handler det især om at få muligheden for og arbejde mere visionært på en større platform. Det vil sige, vi er ikke konkurrenter, som I også nævnte tidligere. Vi forsøger at gå sammen med forskellige industripartnere i de her løsninger. Og jeg kan jo sige nu, at her
på falderæbet, jamen det handler om, at vi faktisk allerede her i december eller januar går til markedet med en løsning, som ikke kun er med Novo Nordisk, men også med tre af vores konkurrenter, blandt andet Mærk, er med i den her løsning, hvor vi sammen går sammen om at forsøge at samle de her injektionspinde tilbage, som vi har på det danske marked til at starte med. Så det var lige på falderæbet. Tak. Tak for det. Bare lige et par hurtige spørgsmål, nu vi er på det der berygtede falderæb, Kim. Altså, Novo Nordisk er en kæmpestor virksomhed, ikke bare efter danske forhold, men også efter internationalt. I har nogle og 40.000 medarbejdere. Så hvad giver det egentlig jer at være en del af det her projekt? For der vil jo være rigtig mange forskningsindsatser, som I også laver selv. Ja, altså det er i hvert fald givet en kæmpe, kæmpe rygstød at have både DTU og CBS med i ryggen, ja. Og haft muligheden for at snakke, især nu, hvor jeg ved, at Pravin han er ude og snakke med forskellige virksomheder også, og så videre i det her. Mm. Og han har virkelig været med til at booste hele selvforståelsen i Novo Nordisk, også med hensyn til hele det her EPR, som han, eller Extended Producer Responsibility, ja. som han har som hovedområde i sit PhD. Det er noget, som vi ikke selv har arbejdet så dybt ind i vores afdeling eller vores område. Så det har været virkelig godt for os. Ja. Ja. Og nu er det jo ikke for at tage noget fra den indsats, som jeg har gjort her, som er helt enorm, og som er altså en meget stor logistisk operation også, kan vi se. Men altså, er der noget som helst perspektiv for egentlig genbrug? For det, I snakker om her, det er genanvendelse, altså genanvendelse af materialer i nye konfigurationer. Men kan man forestille sig en returpind, som faktisk kan genbruges i, altså til det formål, den er skabt? Ja, altså det var jo en del af vores moonshot. Så længe vi har de forskellige myndighedskrav, der ligger derude, så kan vi ikke genbruge materialet. Det, vi er begyndt så småt at arbejde på, det er at se, om man måske kan bruge det på det, vi kalder den sekundære berøringsflade til vores produkter. Så det kan være caps, det kan være nogle dele af bunddelen af en pen osv. Og det er jo fordi, der til medicinsk udstyr er en hel masse krav til, at det skal være engangsudstyr. Præcis, ja. Præcis. Så I tænker i de retninger, men vi er vi tænker, vi arbejder selvfølgelig i de retninger, vi arbejder også, hvor vi måske sætter 90% ind. Det handler selvfølgelig om at lave det, vi kalder durable devices, altså devices, vi kan genbruge, når de er hos patienten i forvejen. Ja. Tim, du har jo været involveret sådan hele vejen rundt og fra sådan et overordnet perspektiv. Hvad er den vigtigste læring, du tager med dig fra det her projekt? Jeg synes, det er utrolig interessant og spændende at se, hvor vidt Novo Nordisk har egentlig spændt sig i forhold til deres værdikæder og får involveret alle de forskellige partnere i processen. Det er den allersværeste at komme i gang, altså med at identificere, hvad det er for de forskellige aktører, vi skal have med, og hvordan er det, vi egentlig kigge på tilbagesløjfen. Det er, vi har optimeret os gennem industrien på den ene vej utrolig meget, men lidt på bekostning af produkternes cirkularitet. Mm-hmm. Nu skal vi lære at gøre den omvendt, og den kæmpe, kæmpe læring er, hvordan er det, vi egentlig går helt derud fra til at få produkterne tilbage i første omgang. Og den næste, som du lige spurgte til, hvad så, hvad gør vi så med produkterne derefter? Og vi kan selvfølgelig arbejde os op for materiale gennem komponenterne til produkter, som du også antydede. Det er noget, som jeg tænker, det er det næste trin, når først vi lærer, hvordan vi får tingene tilbage. Hvordan er det, vi så bevarer den værdi i dem så længe som muligt? Mm-hmm. Og det har været sådan det er en fantastisk spændende eksempel med utrolig mange ressourcer investeret fra Novos side og andre sider. Ja, og stort potentiale, fordi der er rigtig, rigtig mange returpinde og insulinpinde derude. Godt, Kim og Tim, tak fordi I havde lyst til at være med. Velbekomme. Tak.